Her er London. BBC sender til Danmark. De tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Vi er nu taget til Neuengamme i Hamburg, i Tyskland, i anden af det 70 år siden, at Danmark blev besat af tyskerne, samt at det danske politikorps dengang blev interneret af tyskerne og sendt til tyske koncentrationslejre, blandt andet Neuengamme, som jeg nu skal besøge sammen med en forening, som hedder Neuengammeforeningen, hvor vi har en formand, som jeg nu er sammen med, og vil hermed stille nogle spørgsmål og hælde. Hvor længe har denne forening eksisteret? Den har eksisteret fra 50'erne. Og første gang, og der har det været samlet sådan i små grupper og lidt uden rigtig struktur og vedtægter. I 1962 laver de en rigtig forening med vedtægter og generalforsamling. Og siden har foreningen så kørt med sine faste traditioner. Hvad er din tilknytning til foreningen? Har du tilknytning til nogen, som var med dengang? Ja, det har jeg. Min far var en af dem, der blev i 1944 blev sendt til Tyskland. Og da jeg er født i 44, var han ikke hjemme, da jeg blev født. Og han så mig først efter befrielsen der i 45. Så jeg har meget stor tilknytning til det, fordi det har jeg vidste hele min opvækst, at jeg havde en far, der havde været i KZ-lejr. En vinter lang og mørk og hård, og fem forbandede år, har knuet landet i sin hånd, med kulde og sult og sand. Neuengamme er formentlig den koncentrationslejr, som er mest kendt i Danmark fra de fleste danske koncentrationslejre. Slejrefanger har været i Neuengamme og dens arbejdslejre. Den blev i begyndelsen af 1945 efter invitation af Svensk Røde Kors endvidere brugt som opsamlingslejr for danske og svenske og norske fanger fra lejre i andre egne Tyskland, i det var planen, at de skulle føres til Sverige. Den 28. april 1945 blev over 4.000 norske og danske fanger bragt til Sverige. Anderledes gik det til med de resterende over 10.000 fanger i Neuengamme. Det blev sidste april 1945 ombord på skibet herunder skibet Kap Arkona. Den 3. maj angreb engelske flyver skibene, som man antog for at være troppet. Transportskibe. Over 7.000 fanger mistede livet ved dette angreb. I krigsårene deporterede Gestapo og Schutzstaffel 10.000 af mennesker fra besatte lande til Neuengamme. Der indrettes 96 arbejdslejre i hele Nordtyskland under Neuengamme-lejren, hvoraf 20 for kvinder. De oprettede som regel i forbindelse med fabrikker, der producerede krigsmateriel. Fangerne måtte arbejde hårdt i disse virksomheder. I alt omkom ca. 55.000 af de 106.000 fanger i Neuengamme. Min far sad interneret under krigen i 8 måneder fra den 19. september 1944 til 4. maj 1945, i det at han dengang blev interneret af tyskerne, i det at han kort inden søgte ind til politiet.